chili. Og så har vi habaneroen. Og så har vi Bodjokia, yellow, og så lige capsicum foran. Okay. Og hvorfor vælger vi så? Og jeg tror, vi tager den her. De stærkeste. Okay, så. Her. Og det er så en, som vi selv har plukket. Så det her, det bliver showtime. Nej, jeg skal have den lidt. Jeg tager mig den her. Jeg skal lige være klar til at løbe. Ja. Kys med den her. Ow!